I denne video vil vi se på arbejdsmarkedet, særligt arbejdsmarkedspolitik. En gang imellem vil vi blive bedt om at sætte videoen på pause og skrive nogle ting ned og svare på nogle spørgsmål. Formålet med denne modul det er at give jer en dybere forståelse af arbejdsmarkedet og arbejdsmarkedspolitik især. Så til at starte med, så vi hørt lidt om mismatchproblemer og flaskehalte. Så skal I søge efter nogle ting på nettet. Så vi har holdt et oplæg om arbejdsmarkedspolitik. Og når videoen er færdig, skal I løse en opgave om flaskehalse, som vi vil gennemgå efterfølgende. Så den her figur fra bogen, den viser, hvordan at arbejdsmarkedet i virkeligheden består af flere forskellige arbejdsmarkeder indunder. Altså det vil sige, at vi kan sådan set have et arbejdsmarked for HK'er, et for tømrere, ingeniører osv. Og det er jo fordi, at man kan ikke bare tage en ufaglært og sætte den ufaglærte person til at arbejde som ingeniør. Arbejdskraften har jo forskellige kvalifikationer, og man kan ikke bare lige bytte dem ud med hinanden. Det kræver jo træning. Så derfor så giver det virkelig mere mening om at tale om flere arbejdsmarkeder. Her der kan I se, at de sådan gule bobler her, de repræsenterer udbud af arbejdskraft. Så det vil sige, jo større boble, jo flere ønsker at udbyde arbejdskraften af for eksempel HK eller tømrer. De blå bobler hernede, de viser efterspørgselen efter arbejdskraften. Så igen, jo større boble, jo større efterspørgsel. Denne her situation viser altså, hvordan at arbejdsmarkedet inden for hver branche er i balance. Så det vil sige, at der er nogenlunde overensstemmelse mellem efterspørgsel og udbuddet inden for ingeniører, tømrere osv. Det vi også kan se af denne her figur, det er, at størrelsen af efterspørgselen efter arbejdskraft, den afhænger af den samlede efterspørgsel på varer og tjenester ude i samfundet. Så det vil sige, at hvis vi har en højkonjunktur, og der er virkelig stor efterspørgsel efter varer, jamen så vil det sige, at tømrerne har mere at lave, ingeniørerne har mere at lave osv., og derfor så de virksomheder, der laver der udbyder de her varer, de har brug for flere folk til at kunne løse opgaverne. Så de er nødt til at til højkonjunktur, så øger de altså boblen her, de efterspørger flere tømrere og HK og så videre. Og i kriseperioden, så bliver den her altså mindre, fordi efterspørgselen bliver mindre. Arbejdsmarkedspolitik handler både om, hvordan man via politik kan prøve at påvirke den her, men det handler især også om, hvordan man kan prøve at påvirke udbud af arbejdskraft. I den her situation, der ser vi, at udbud af arbejdskraft inden for de forskellige delmarkeder er konstant i forhold til den her. Men det, der så er sket her, det er, at efterspørgselen den er blevet mindre. Og det kunne være på grund af en krise. I den her situation, der ser vi altså, at der er arbejdsløshed. Og i den her situation, hvor at det synes at ske inden for alle delmarkeder, så kalder man det for konjunkturledighed, for det skyldes altså konjunkturerne i samfundet. Men noget man også kan se, det er, at inden for forskellige delmarkeder, så kunne vi for eksempel se til den her, at her der er stort udbud af arbejdskraft, men ikke så stor efterspørgsel, det vil sige, der er arbejdsløshed inden for delmarkedet 2, men måske kunne det være helt omvendt inden for delmarkedet 1. Måske var den her boble hernede stor, og den var ganske lille, så det vil sige, at her der er mangel på arbejdskraft. I den situation, hvor der sådan set er mangel på arbejdskraft inden for et delmarked, og arbejdsløshed inden for et andet delmarked, så kalder man det for mismatch på arbejdsmarkedet. Det vil sige, at der er ikke det er sådan skævt fordelt. Der er ikke en ligelig fordeling mellem udbud og efterspørgsel. Det skal du nu ud og prøve at finde informationer om på nettet. Så du skal pause videoen, og så skal du lave en Google-søgning på følgende: mismatch-problemer på arbejdsmarkedet. Så du googler det her, læser hvad du finder frem til, og så skriver lidt ned, hvorefter du fortsætter videoen igen. Det her med, at der kan være mangel på arbejdskraft inden for nogle sektorer, men ikke alle sektorer, det kalder man for flaskehalsproblemer. Og man kan se problematikken her. Så det man kan se, det er, at når økonomien den svinger opad, der er højkonjunktur, og der er stor efterspørgsel efter arbejdskraft, så kan vi se, at den generelle arbejdsløshed den falder. Virksomhederne de ansætter flere. Men hvis vi nu har nogle delsektorer,
hvor det faktisk er ret svært at skaffe den arbejdskraft, man har brug for, jamen så kan der pludselig opstå et problem. Virksomhederne, de har sådan set ordre, de gerne vil sige ja til, men de mangler folk, de mangler ansatte, som de ikke kan få fat på. Det kan man få et flaskehalsproblem. Problemet opstår, fordi at de nu de kan prøve at lokke de eksisterende medarbejdere til at arbejde mere, altså det vil sige, at de kan prøve med lønstigninger, de kan prøve at se, om de kan stjæle ansatte fra de andre, altså ved at tilbyde konkurrerende virksomheder deres ansatte, prøve at se, om de kan lokke dem med lønstigninger. Så det vil sige, at det bliver lige pludselig en dyr arbejdskraft. Og de her lønstigninger inden for en delsektor, det kan så smitte af på andre delsektorer. Så det kan være, at hvis det nu var inden for landbrugssektoren, at der lige pludselig var mangel på arbejdskraft. Men de virksomheder, der så køber varer fra landbrugssektoren, jamen deres medarbejdere kan lige pludselig også komme med deres lønkrav. Så det vil sige, at der kan være en afsmittende effekt på andre brancher. Og så lige pludselig så ser man så en generel lønstigning hen over samfundet. Og det betyder pludselig, at med dyrere løn, så er virksomheden nødt til at sætte prisen på deres varer op, fordi ellers så taber de penge på at lave den her vare. Så det vil sige, med de her højere priser, så begynder vi lige pludselig at have en lidt dårligere konkurrenceevne over for udlandet, fordi vores varer bliver dyrere. Det betyder, at vores eksport falder, og arbejdsløsheden den stiger. Så derfor, flaskehalse på arbejdsmarkedet, det er altså noget, der kan bremse væksten i økonomien. Denne her tabel, den viser Ingeniørforeningens bud på, hvordan fremtidens mismatchproblemer kommer til at se ud på arbejdsmarkedet. Så prøv at se på figuren, og prøv at forklare, hvad den viser. Her der har vi efterspørgsel efter de forskellige typer af arbejdskraft, fordelt efter uddannelser. Her der har vi udbuddet, og her der har vi så forskellen. Prøv at forklare og redegøre for, hvad denne her figur viser om fremtidens mismatchproblemer på arbejdsmarkedet. Hvor er der de største mismatchproblemer på arbejdsmarkedet? Og skriv ned. Det skønnes altså, at Danmark i fremtiden kommer til at have betydelige mismatchproblemer på arbejdsmarkedet. Og noget af det, man så kan prøve at gøre, det er, at man kan prøve at bruge arbejdsmarkedspolitikken til at prøve at regulere på nogle af de her uhensigtsmæssigheder. Så hvad er egentlig arbejdsmarkedspolitik? Jamen, det adskiller sig lidt fra den type politik, jeg har set på før. Så indtil videre har vi set på finanspolitik, og finanspolitikken, det er det, man kalder for en konjunkturpolitik. Den kan man bruge til at påvirke efterspørgslen på varer og tjenester. Så det vil sige en periode, hvor man synes, der er for lidt gang i økonomien, der er krise, så kan man prøve at give nogle skattelettelser, eller man kan lave offentlige investeringer, som får husholdningen til at bruge flere penge. Så ved vi via det økonomiske kredsløb, at der opstår en positiv multiplikatoreffekt, og der kan komme gang i væksten igen. Men altså, arbejdsmarkedspolitikken, den kan både påvirke efterspørgslen efter arbejdskraft, men den kan også prøve at påvirke udbud af arbejdskraft. Så arbejdsmarkedspolitikken, det er det, man kalder for en strukturpolitik. Så finanspolitik, det er konjunkturpolitik, men arbejdsmarkedspolitik, det er noget, man kalder for strukturpolitik, fordi det har at gøre med de mere grundlæggende strukturer i samfundet. Så det kunne fx være uddannelse. Altså, hvor mange skal vi have uddannet i fremtiden inden for forskellige typer af brancher? Hvis vi ved, at vi kommer til at mangle mange faglærte, jamen så kan man bruge arbejdsmarkedspolitikken til at prøve at få folk til at tage flere faglærte uddannelser. Det kunne også være, at man prøver at få folk til at arbejde længere, altså man kan sætte pensionsalderen op. Så det hele taget kan man prøve at påvirke både udbud af arbejdskraft og efterspørgsel efter arbejdskraft. For lige at opsummere, strukturpolitik er, som I kan læse her, en overordnet betegnelse for økonomiske indgreb, der på lang sigt ændrer på de grundlæggende strukturer i samfundsøkonomien. I kommer til at møde andre typer af strukturpolitikker. Formålet med arbejdsmarkedspolitikken, det er altså at prøve at påvirke udbud og efterspørgsel af arbejdskraften, så vi undgår strukturarbejdsløshed og flaskehalsproblemer. Og hvor flaskehalsproblemer, det var det her med mangel på arbejdskraft inden for forskellige delsektorer, så er strukturarbejdsløshed, det er det niveau af arbejdsløshed, man kan have i et samfund, uden der opstår inflation. Så hvis man prøver at få mere gang i beskæftigelsen, så at arbejdsløsheden kommer længere ned, jamen så kommer der lidt for godt gang på
på arbejdsmarkedet, og det kommer til at føre til prisstigninger, og så på den måde, så får man altså inflation. Så strukturarbejdsløshed, det er det laveste niveau af arbejdsløshed, man kan have i et samfund, uden at det betyder, at man får højere inflation. Inden for arbejdsmarkedspolitikken, der taler man om 4 forskellige typer af instrumenter. Der er instrumenter, der bruges til at øge mobiliteten, så det kan enten være, at man simpelthen prøver på at vække folk til at flytte fra et sted i landet til et andet sted i landet. Så hvis man nu har en masse arbejdsløse ingeniører i København, og i Vestjylland, der har man mangel på ingeniører, så kunne man prøve at bruge sådan en arbejdsmarkedspolitik til at få folk til at flytte fra et sted i landet til et andet sted i landet. Det kunne også være noget, man gør med uddannelse, at man prøver at påvirke folk, der har en uddannelse, der ikke er brug for, til at tage en anden uddannelse, som der kommer være mere brug for i fremtiden. Man kunne også prøve at påvirke efterspørgslen efter arbejdskraft, så det kunne være nogle ordninger, som giver virksomheden mere lyst til at ansætte folk. Så det kunne være støtteordninger til folk, der har brug for, der ellers måske kan have svært ved at finde et arbejde. Så kan det være instrumenter, der påvirker udbud af arbejdskraft, så det kunne være her, at man påvirker pensionsalderen, eller hvor meget ferie eller barsel man skal have, eller hvor mange timer man arbejder om ugen, så det er udbud af arbejdskraft. Og så er der institutionelle faktorer, som er love og regler. Så det kan fx være forbud mod børnepenge, eller arbejdsmiljølovgivning og dagpengesystemet. Jo bedre politikerne er til at bruge arbejdsmarkedspolitiske instrumenter til at regulere økonomien, jo lavere strukturel ledighed får vi, og det vil vi gerne have. Der findes grundlæggende 4 forskellige typer af arbejdsmarkedsmodeller. Jeg vil komme ganske ordnet ind på dem her, og I kan læse mere grundlæggende om dem inde i bogen. Så den model, vi har i Danmark, og typisk i de skandinaviske lande, det vi kalder for flexicurity-modellen. Flexicurity-modellen er karakteriseret ved at lave jobbeskyttelse, det vil sige, at man kan blive fyret forholdsvis nemt og hurtigt. Der er stramme rådighedsregler, det vil sige, at hvis man er arbejdsløs, så er der stramme krav til, at man skal i aktivering, og man skal søge jobs osv. Så der bliver ført sådan rimelig, der er kort snor til dem, der er arbejdsløse, for at få dem til at være jobsøgende. Der er favorable dagpengeregler, så det vil sige, at hvis man mister sit job, og man er forsikret, jamen så bliver man kompenseret for noget af det løntab, man får som arbejdsløs. Man får ikke det samme, men man kommer ikke til at leve af havregrød. Man har de her dagpengeregler. Den aktive arbejdsmarkedspolitik, den er med til at sikre, at hvis man har nogle kvalifikationer, eller man mangler kvalifikationer, som der skal til for at få et job, der er brug for, jamen så kan man bruge den her politik til at få øget mobilisering i befolkningen, så man får dem i den retning, der er brug for. Det kunne fx være på et tidspunkt, hvor man begynder at lukke fabrikkerne i Danmark, så vi havde ikke så meget af den type industri mere. Så via aktiv arbejdsmarkedspolitik, så kunne man give dem nogle kvalifikationer, så de kunne fx noget med IT eller et eller andet, så de kunne komme videre og få et job igen. Til gengæld, hvor den flexicurity-modellen, den skandinaviske model, er karakteriseret ved ret lav jobbeskyttelse, så i den sydeuropæiske model, der er der høj jobbeskyttelse. Det vil sige, at hvis du har et job i den sydeuropæiske model, jamen, så er det svært at blive fyret. Der er stramme rådighedskrav, men der er en passiv arbejdsmarkedspolitik. Det vil sige, at hvis du er ledig, så holder de øje med, at du søger et job, men der bliver ikke gjort så meget for at sikre, at du får flere kvalifikationer, for eksempel. Du bliver heller ikke lige så godt kompenseret i forhold til det løntab, du får. Den angelsaksiske model, det er den, de har i England og i USA. Der er begrænset jobbeskyttelse, det vil sige, det er rimelig nemt at blive fyret. Der er lav kompensationsgrad, det vil sige, hvis du bliver fyret, så er det forholdsvis stort tab af indkomst, du laver. Lempelig rådighedskrav, det vil sige, der bliver ikke ført lige så meget kontrol med dem, der er arbejdsløse, og fordi de ikke får så mange penge. Og skifte arbejdsmarkedspolitik, det kan være lidt forskelligt. Der er nogle lande, der fører en lidt mere aktiv arbejdsmarkedspolitik. Tendensen er, at de fleste lande begynder at føre lidt mere aktiv arbejdsmarkedspolitik. Den centrale europæiske, der er høj jobbeskyttelse, det vil sige igen, det er svært at blive fyret.
Det kan være forskelligt, hvor meget man bliver kompenseret i de forskellige lande, der har den her model, og igen det samme med krav til rådighed. Typisk er arbejdsmarkedspolitikken, den er passiv.